Det er den gamle remise i Brande. Det er jo rigtig stort sted. Altså jeg er en af de frivillige, der har gået her, lige fra der var hul i taget, og til vi næsten ikke kunne være her. Og herinde måtte vi endelig komme, fordi der var taget ved at falde ned om ørerne på os. Og så havde vi kun det derovre. Og så havde jeg gammel folkeskolelærer, så var der, vi skulle lave et rigtig stort arrangement med børn og det hele. Og så skulle dronningen komme, og vi optrådte for hende ved den her gamle remise. Hun sad, hun nød sammen. Og så skulle hun køres videre, og det regnede, og borgmesteren, der var 10 minutter, og dronningen ville gerne høre noget mere sang med borgmesteren. Nej. Så kørte de ud om en bitte landsby, pølle regnvejr, og hun sagde, kunne jeg da bare have fået lov at høre lidt mere sang. Og så gjorde hun det. Hun gik hjem sammen med Henrik, og så har hun sikkert sagt, du er Henrik. Vi skal da støtte remisen Brande, det skal vi ikke? Jo, vi har nok sagt. Og så kom der 25.000 for deres fond, og det var grunden til, at der var 3 pengestærke mænd, vores borgmester, og så har vi også bestseller. Og så vores bank, Nordea Bankdirektør, de satte sig sammen, og så skrabede de simpelthen penge sammen. Så alt det her blev lavet. Og de gamle porte blev renoveret. Det glas, der er der, det er jo for, det trak jo ind. Og da jeg begyndte i 90, der skulle der græs ind under. Og derinde i smeden, hvor vi sidder, hvis der var nogle steder, der skulle vi absolut ikke sidde, fordi der regnede det. Så I opslår, at jeg er glad for det her. Ja, det kan jeg godt forstå. Vi er cirka 100 frivillige, der går. Hvad hedder du? Det hedder Kirsten Sørensen. Nå, okay. Vi har været lærer her i Brande. Ja, og vi har 2 skoler i Brande. Den ene hedder Dalgaardskolen, det er min. Ja. Og Dalgaardskolen, det var den over banen. Det var der, hvor man ikke, der skulle man helst ikke undervise. Det var frygteligt der over banen, fordi der havde man jo barakker, og jeg ved ikke hvad. Ja, og barakkerne er væk. Ja, har I været derom også måske? Nej, men jeg har en søster, der bor deromme, og jeg har selv gået i skole på Præstens skole. Men allerede i 84, da jeg var på et eller andet kursus lige i Esbjerg, så spurgte hvad skole er det på? Jamen jeg er på den dansk. Nej, det er den på den anden side af banen, der kan man da ikke undervise. Så godt. Det var lige lidt historie, jeg synes, I skulle have. Ja, det er fint sagt. Men nu har du prøvet, så prøv at se her. Altså, han... Nå, det er så mange mere. Ja, den over, kan du se oppe på bordet, der er stadigvæk skruestikkende.